Fuck! Fuck! Nej! Nej! Hvor er du hen, Asger? Nej, du ned den der. Fuck! Nej! Nej! Det var mig! Nej! Nej! Og det var sindssygt nok, det Ja. på der. Når jeg accelererer. Men du bliver ikke et meget større target. Hvis folk skyder bagenden af den, så tæller det ikke. Folk skal skyde. Hvem er det, der render rundt sammen med mig og vi ikke tør at gå ind til den anden, fordi vi tror begge to, den anden har et våben. Han er jo befandt sidder der. Vi døde begge to til politiet. Det er dårligt at være mig. Ej, jeg ser dig. Hvor er du? Nej. Men det var politiet, der fik mig. Ja, der skal jo lige spille bygninger, der skal bygninger i sig selv. Nej, jeg skød politimænd. Nej, du fik mig. Fuck! Så du har ikke nogen at skjule dig iblandt? Nej! Så kommer der bare to med maskingevær med mig. Ja, din internet connection. Hvad så, Emil? Hvor er der et våben? Der er en shotgun. Jeg er efter dig. Hvor er du? Yes! Oh.